Velkommen til Ødbækskov Park. Vi elsker motorsav, vi er specialister i dem, og vi elsker at råde og vejlede dig til at bruge en kædesav korrekt. Det aller vigtigste, når du bruger en kædesav, det er, at du har en skarp kæde. Til det formål, der har vi vores absolut bestseller, den er kunderne er gladest for, den der er det absolut mest brugervenlige, det er Stiehls 2-1. Det her fileaggregat, det sørger for, at du holder den rette vinkel. Den sørger for, at du sliber tanden korrekt, ikke for højt og ikke for lavt. Samtidig med, så filer den også rytteren, der afmåler, hvor meget spånd kæden den skal tage. Det første og allervigtigste, det er, at du vælger det rigtige fileaggregat til den kæde, der sidder på din kædesav. På Stiehls 2-1, der er der angivet, først og fremmest, hvad kædetype den er lavet til, og hvilken filetykkelse. På sværere, både Stiehl og Husqvarna, jamen der står der sådan set hjelmen på siden af dit svær, hvilken kædetype der sidder på. Så der har du indikationen, hvilken fileaggregat du skal bruge. Er du i tvivl, så kom altid ned til os i vores butik, og der hjælper vi hvilken fileaggregat du skal vælge til din kædesav, eller tage kæden med, så kan vi også se, hvilken kædetype du har. Det næste, du skal gøre, når du har fået det rigtige fileaggregat, det er, at du spænder saven fast, godt fast i en skruestik eller en fileklo. Sørg for, at du altid spænder saven midt på sværet, så du ikke får klemt sværrillen. Sådan der sidder saven godt fast, og den ryger ingen steder. Når vi filer vores kæde, så er der to rækker. Der er en række på den ene side af kæden, og så er der en række på den anden side af kæden. Når man tager først den ene række, det vil sige hver anden tand, vi starter ved den her. Og når vi starter med vores tand, der afmærker vi den, så vi ved, hvor vi starter henne. Sætter vi en sort streg. Så først så tager vi den ene side af kæden, og man filer altid fra indersiden og ud, kun i én retning. Man hiver ikke filen baglæns. Det vil sige, at vi filer fra den her side og ud. Det vil sige, at vi stryger fra indersiden og ud. På vores fileaggregat Stiehls 2-1, der er der angivet, hvad vej man filer med aggregatet, påvist med en pil. En anden ting, vi skal være opmærksom på, som også er angivet på fileaggregatet, det er med at sige vinklen på fileaggregatet. Det skal være parallelt med sværet. Den nederste fil skal vende ind mod saven og fileretningen pilen den rigtige vej. Og stregerne skal være parallelt med sværet. Fileaggregatet skal være fuldstændig vandret. Så stryger vi fremad, fjerner trykket, tilbage, stryger fremad, tilbage, stryger fremad. Så tager vi den næste tand, bruger fileaggregatet til at skubbe kæden tilbage. Så lægger vi aggregatet ned i kæden på kæden, den rigtige vinkel, helt vandret. Ikke hælde den nogen af vejene. Helt vandret. Parallelt med sværet. Stryge.
og så tager vi kæden hele vejen rundt. Når vi så har taget kæden hele vejen rundt, så løsner vi saven. Så vender vi saven rundt. Så tager vi så den anden side, anden tand, afmærker den tand, vi starter med. Så tager vi den nederste fil ind mod saven, filretningen ud af, aggregatet ifølge stregerne, parallelt med sværet, og så stryger vi. Næste tand. Og hele vejen rundt, indtil vi har taget alle tænderne. Jeg håber, at videoen er brugbar. Har du lyst til flere tips og tricks, nyheder, kan du gå ind på vores YouTube eller følge os på vores andre sociale medier. Eller bedst af alt, kom ned i vores butik på Skelsted nummer i dag, 2950 Vedbæk. Vi glæder os til at hjælpe dig. Vi ses.